I over 10 år har Gammelhavn i perioden maj til september været mødested for gamle biler og knallerter. Jamen det er en 10-12 år siden efterhånden. Onsdag den 1. maj var der så sæsonstart. Det er sådan en gammel tradition. Det er alt den tid, vi har været her, da vi startede 1. maj i går. Fordi der havde alle fri. Ja, det var så dengang. Og igennem årene er der bare kommet flere og flere til, både med gamle biler og knallerter. Det har været helt vildt. Altså, folk de grinede af os, da jeg sagde, nu laver vi det her. Det her har været en kæmpe succes. Og vi reklamerer faktisk ikke. Og de kommer. Altså, vi har folk, der kommer fra Esbjerg af, og Varde, og ja. Det er blevet ret godt. Der er dog en type biler, der ikke er så velkommen på pladsen. De eneste, vi helst ikke vil have, det er de her. Bum, bum, bum. Og vi har aldrig haft nogen. Og vi har heller aldrig jævet nogen væk. Men altså, du ved godt, hvad jeg mener. Ikke? Og dem der, der er mere hele stereoanlæg, end der er bil. Og når de store krydstogtskibe lægger til kaj, har det altid skabt ekstra interesse. Altså, den bedste oplevelse, jeg har haft hernede, det var i forbindelse med en af Disney-skibene. Der holdt de faktisk i kø helt ud til motorvejen. Busser. De kom udefra. Jeg tror på en dag, brandvæsenet plejer at være hernede, og de har sådan nogle hjelme, de giver børnene. De var oppe på, og det var omkring 1000 på en dag. Og så det sjove af, det er, de skib der, de første, der kom, Når de kommer, så spiller de, Disneys kendingsmelodi. Og du behøver bare høre tre toner, så ved du godt, hvad det er. Og der var det faktisk lidt sjovt, for der kom en dagplejer hernede, som jeg kendte. Og hun var så stolt, fordi hun havde 5 drenge. Hun kom herned, og det fortalte hun mig. Nå. Og så gik hun over og kiggede på det her skib. Og da det så skulle på et eller andet tidspunkt, så spillede de den her melodi. Og det er altså virkelig højt, fordi det er jo deres horn. Du har måske selv hørt det. De der Disney-skibe der, det har været en oplevelse. Fordi hold kæft, hvor er der mange børn. Så er det sjovt. Ja. Og de er jo fuldstændig vilde med de der gamle biler. Så ja. Men jo, det er en succes det her. Og vi fortsætter.